Siden vi lavede generationsskiftet her på Vojens Speedway Center i 2019, har jeg haft et tæt samarbejde med Rasmus. Det, der er særligt ved vores samarbejde, det er blandt andet, når vi har vores store arrangementer på Vojens Speedway Center. Når Rasmus har fået en opgave, så behøver vi ikke at være nervøs, fordi vi ved, at han udfører den opgave og mere til. Samarbejdet gør en kæmpe stor forskel på Vojens Speedway Center, fordi at det materiale, vi får fra Rasmus af, kan vi både være med til at påvirke, hvordan vi gerne vil have det, men Rasmus kommer også med nogle rigtig gode idéer, som vi ikke har tænkt over. Og det gør, at vi får en masse materiale i vores databank, som vi kan bruge på de sociale medier, på vores hjemmeside, men også pressemæssigt, når vi sender noget ud. Der er ingen tvivl om, at når vi ringer til Rasmus og har brug for en opgave, så er han der, og det har en stor betydning for os alle sammen her på Vojens Speedway Center. Så det er vi meget taknemmelige for et fantastisk professionelt samarbejde.